Så er der film. Det var farfar. Ain't nobody. Ain't no mountain high. Er det en film? Hvad fanden er der galt med, at det ligner en, der gerne filmes? Nu kom det, og vi ser reklamer i... Skal jeg gå tilbage? Ja. Jeg har set det der, til, hvad hedder det der? Playboy. Men nej. Oh la la. Det er lige Playboy igen, jeg tager Playboy. Vi havde ikke Playboy sidst. Jo, hvad var det så? Jeg har set porno med Niels og film. Ja, det skulle du nok ikke sige til kameraet. Du filmer. Dream, I song to sing.